Jeg siger, hvad skal man gøre? Fortæl mig, hvad skal man gøre? My nigga, hvad skal man gøre? Fortæl mig, hvad man skal gøre. Jeg siger, hvad skal man gøre? Når det hister stille, selvom man har planer om at nå helt til tops. Hvad skal man gøre? Når man hænger ud til langt på natten, selvom man skal tidligt op. Hvad skal man gøre, når man ikke er godt i seng? Starter op for bilen, når der ikke er mere bens. My nigga, hvad skal man gøre? Fortæl mig, hvad skal man gøre? Check it, check it, yo. Jeg ligger lige så godt og får en slaffer. Og nu er der cirka 3 kvarter til at det nække derfor. Jeg hætter snus ud over de 3 andre alarmer. Når de at lukke øjnene, for der igen er noget der larmer. Først var det telefonen, nu det regn på ruden. Fanger mig selv i at snorke, mens jeg savler lidt på puden. Jeg taler med mig selv, som står nu op og stop den tuden. Det gule limo kører om 20, og den venter jo ikke derude, yo. Problemet er om morgenen, der er jeg ikke glad. Jeg åbner køleskabet og kan ikke finde min mad. Efterfølgende skal jeg stå i kø for at få mit bad. Der hvor realiteten rammer og stikker mig en solid flad. Og mine nøgler er hos en, de ikke tilhører. Jeg er alt for sent på den, og så bussen den kører. Inderligt træt af livet, tænker hvad skal man gøre? Når man bor sammen med niggas, der tager dine ting uden at spørge. Hvad skal man gøre? Når det hister stille, selvom man har planer om at nå helt til tops. Hvad skal man gøre? Når man hænger ud til langt på natten, selvom man skal tidligt op. Hvad skal man gøre, når man ikke er godt i seng? Starter op for bilen, når der ikke er mere bens. My nigga, hvad skal man gøre? Fortæl mig, hvad skal man gøre? For det er bare en af de dage, hvor du vil lure en film og bare slappe af. I stedet for står jeg ved et busstopsted og ved at krasse af. Er alt for sent på den, så der venter mig en ny klage. Og kan ikke engang ringe, for der er ikke med batteri tilbage. Shit, og vejret, det kunne ikke være koldt og har glemt mine penge. Shit, og står os med en tom kortholder. Arbejder ud af ind i biksen, hvor det tøjet jeg folder. Har andre planer, men nu det måden jeg laver min dollars. Intet er gratis her i livet, jeg ved tingene koster. Har mit arbejde og musik, det er 2 jobs, hvor jeg knokler. Jeg perfektionerer mit shit og gør mine ting som en hustler. Indøver min bar, så jeg har noget ordentligt, som jeg kan boss for. Min niggas, for vi laver bare det same old same. Sidder og spiller FIFA EA til det game. Og folk sidder og oddser, men de taber deres penge. For man spiller ikke 200 LFC, de spiller hjem. Hvad skal man gøre, når det hister stille, selvom man har planer om at nå helt til tops? Hvad skal man gøre, når man hænger ud til langt på natten, selvom man skal tidligt op? Hvad skal man gøre, når man ikke er godt i seng? Starter op for bilen, når der ikke er mere bens. My nigga, hvad skal man gøre? Fortæl mig, hvad skal man gøre? Check it, yo. Du burde sætte dig ned og lægge en plan. Den et overblik over, hvad du lægger for dagen. Jeg tænker over tingene, mens jeg tager mig lidt til hagen. For jeg kunne chille hele dagen, men my nigga, det er ikke sane. For jeg må videre, for det har været fucking hårde tider. Dørene de lukker, når små chicken heads de kvider. Evnen til at fjerne fokus af det, som de besidder. Derfor jeg kun fucker med en bestemt gruppe individer. For jeg kan ikke stå stille, jeg må flytte mig. Og mest af alt, der ved jeg, mine niggas, de vil støtte mig. For jeg vil gerne have hus med en bench, jeg kan cruise. Dyr ikke i mit grus, men det hele koster flus. Man skal gøre sig selv nogle tanker her i livet. Gå efter sin mål og ikke tage chancerne for givet. Ellers ved du ikke, hvad du kunne gå hen og hvad blevet. Det handler om disciplin, og det der er motivet. Hvad skal man gøre, når det hister stille, selvom man har planer om at nå helt til tops? Hvad skal man gøre, når man hænger ud til langt på natten, selvom man skal tidligt op? Hvad skal man gøre, når man ikke er godt i seng? Starter op for bilen, når der ikke er mere bens. My nigga, hvad skal man gøre? Fortæl mig, hvad skal man gøre? Jo, hør mig. Hvad skal man gøre, når gamle vaner er svære at bryde? Det hele er en gang imellem som en ond cirkel. Du foretager dig de samme ting hver dag, og hver aften kigger du ind i spejlet og snakker med dig selv om, hvilke ting du skal lave om på, og hvad du kan gøre bedre. Mange regner med, at tingene bliver serveret på et sølvfad. Men realiteten er, at der ikke sker noget, medmindre du selv gør noget ved det. Stop med at klage over, hvor skidt du har det. For andre steder i verden er der mennesker, der har det 1 million gange værre end dig. Og stop med at være afhængig af andre. For folk er ikke til at stole på nu om dagen. De skuffer dig, og i sidste ende bliver tingene kun gjort ordentligt, hvis du selv gør en indsats og ordner tingene selv. Forstår du?